Velkommen til det femte afsnit i rækken her fra Beistrup Maskinstationen. Det er samtidig også det sidste afsnit fra Beistrup Maskinstationen i denne omgang. I løbet af 2023, ja, der har Arkitekt Media i løbet af 5 afsnit fulgt den nordjyske og vel en af Danmarks allerstørste maskinstationer. Det er blevet oktober, en regnfuld en af slagsen, som I nok kan se. Og derfor så står vi nu over for den sidste høst på maskinstationen, majsinstalleringen. Og det kan godt tyde på, at majsinstalleringen er nu 2023. Det kan godt blive lidt en våd omgang. Det er en fredag, det er den 6. oktober, og til trods for udsigten til en regnfuld dag, så kan det godt se ud til, at der bliver travlt i weekenden, hvor der meldes om mere stabilt vejr. Derfor så er folkene så småt ved at få spændt diverse vogne på traktor, og lige så stille gør klar til noget, der godt kunne ligne en arbejdsweekend. Aktiviteterne her fredag morgen, de er primært vask og rengøring af maskiner efter en sæson, og så er der et snittehold, der virker sig klar til at drage i marken. Vi begynder dagen for vores besøg på kontoret hos Kim, som lige så stille er ved at danne sig et overblik over weekendens arbejde. Jo. Ja. Yes. Skal båndet selv spredes ud, eller? Så er det blevet 6. oktober, Kim. Og hvordan, hvad er status på efterårsarbejdet, majshøsten? Jamen, status det er, at vi er i gang, men vi er mindre udfordret af vejret. Nu er der så heldigvis tør at være her i weekenden igen, lørdag og søndag. Så der kommer der sådan en par dage formentlig, hvor tingene de kan lykkes. På lige øjeblik. Det igen. Jeg tror, billedet er det samme søndag og mandag der med både majs og græs der. Kommer der en masse græs ind her, de her? Nu er der udsigt til to, der er større der. Jamen, det gør der jo. Altså, der er en helt lille græs tilbage på markeren, som ikke er blevet rørt ved. Og noget af det får vi forhåbentlig, og noget andet, det får vi ikke på grund af vand her, tror jeg ikke. Det forsvinder simpelthen. Og nogen er færdig majsen, og så for dem, der er i græs, er selvfølgelig det næste step, kan man sige, inden vinter her. Så der kommer en del græs, der falder sammen med majsen selvfølgelig. Men det må vi løse på bedste vis. Ja, så det vil sige, at de næste par dage i weekend, hvor det bliver tørre, der bliver travlt med både majs og græs? Ja, jeg tror, hvis vejret det holder, så tror jeg ikke, at vi kan mere, kan man sige. Så bliver der maks træk på begge dele. Så, men ja, det er nemmere at sige mandag, hvordan det gik. Hvordan er det ellers med majsen her? Ser det ud som om det kunne op lidt en våd omgang, eller hvad tror du? Jamen, jeg synes jo helt til at starte, men synes jeg faktisk, at det gik rimeligt, i og med at vi har for meget vand, faktisk siden midt sommer en gang, men jorden har kunne bære sådan, så nogenlunde indtil for en uge 10 dage siden. Men nu synes jeg godt, at det begynder at ligne lidt nogle andre år, vi har set før. Uden at man skal male fanden på vejen, så er der rigtig mange steder, det er en udfordring nu. Og vi har sat spillet på at gøre nogle traktorer klar med tvillingehjulet til at trække med tov og noget.
fordi det bliver aktuelt. Det er der slet ingen tvivl om, og det undgår vi ikke. Så kunsten det er bare at komme så lidt igennem, som vi nu kan. Og så må noget stå tilbage til nogle kolber, så må vi håbe på, at der kommer en periode med lidt mindre nedbør hen over oktober-november her. Det er vist det fromme håb herfra. Og hvordan ser det ud med snillen nu? Er det 6, der kører majs og 2 i græs, eller hvad? Det bliver 6 i majs fra i morgen, ja, og så beholder vi 2 tilbage til græs. Ja. Og det er godt virke lidt meget med 2 måske, men vi kan simpelthen håndtere de klumper, der kommer, der er måske så er det på 100 hektar, 200 hektar, eller nogen har også mere end 200-300 hektar, kan man sige. Så vi kan ikke håndtere mere, men mindre end 2 næsten i græs. Men det er jo også helt afhængigt af vejret. Altså, der tør vejret, så kommer græsset. Og er der ikke, så kommer det ikke. Så det er jo hele tiden den der balance, vi står i på den tid over her. Frem det bedste vejr til majsinstalleringen her i dag. Og jeg har kørt efter, og indtil videre det eneste snitdold, der kom ud og køre fra Bejsted Maskinstation denne fredag formiddag. Vi har kørt til Aars, hvor der skal installeres majs, og det skal der faktisk på den her ejendom de næste par dage eller 3. Nu bliver det spændende at se, om det er til at køre ude i marken. Som I kan se på billederne, så er det altså rimelig vådt det her i efterår i det nordjyske. Ja, så er vi kommet i gang med sæsonen, ja. Med alle dens udfordringer. Ja, det kunne godt tyde på, at det bliver lidt en udfordrende sæson i majs. Ja, det går det hen og bliver nu. Man kan sige, ja. vi har jo taget en del majs, men hvor det egentlig er gået forholdsvis smertefrit. Ja. Men vi kan godt mærke, at med det vand, vi har fået den her uge, så bliver det en udfordring nu. Ja. Ja. Det kan godt blive noget langtrukket noget så. Men vi håber selvfølgelig på det bedste, ja. Og også på tørvejr. Og nu ser det ud som om, ligesom i høsten, nu bliver det tørvejr her i weekenden. Ja. Nu er det fredag dag, så kan I få lov til at arbejde her. Jamen, det er vi jo nødt til, når at vejret det er, som det er nu. Ja. At, det er jo de der, det er jo de ting, vi er vant til med sæsonerne. Ja. Men altså, der var der nok ingen tvivl om, vi ville da gerne have kunne holde weekend. Men det bliver vist ikke den her. Ikke lige denne gang. Nej. Det er jo ikke fordi, det er super sundt at køre her i dag. Nej, det er det godt nok ikke. Der er godt nok mange bløde huller i år. Altså, ja. Det er også mere, end vi er vant til. Det kræver noget. Det kræver noget, vi kører efter forholdene mange steder nu. Ja. Det må jo være lidt irriterende, eller lidt frustrerende måske her inden sæsonen, sådan for alvor kommer i gang, så kan se, at ja. Nu bliver det lidt op ad bakke. Ja, det gør det bestemt. Man kan godt se nogle
nogle lange dage foran, så hvor man, hvor man slet ikke når det, man regner med. Ja. Men det må vi jo prøve at se, om ikke at få det bedste ud af det jo. Ja. Men der er ingen tvivl om, at det bliver hårdt, for det er også meget trættende, hvis det driller hele tiden. Ja, det er hvis du kører blod og skal tårer og kæderspil på. Ja. Og det tyder det meget på, at det bliver nødvendigt. Ja. Så men, vi har flere traktorer klar til at hjælpe med at slæbe os, for det er også ret sikker på, at det bliver nødvendigt. Det er også nødvendigt, ja. Ja. Og det der med, at vi skal bruge snitteren, jamen det tager simpelthen for lang tid. Altså vi er jo ikke effektive, så. Nej. Altså at have en anden, der kører og rykker traktoren, ja, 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 det er så må vi simpelthen prøve på den måde. Og så, jamen, så kører vi simpelthen udenom nogle områder, hvor vi, at det er for bøvler. Det, ja. Det bliver for dyrt simpelthen at skal have ind majsen. Så. Og hvordan er det her ved IS Fuglsang? Der er jo, er det på 100 hektar? Ja, jeg tror, vi har lige knap 230 hektar, der skal tages. Så det kommer til at tage en 4-5 dage eller noget. IS har skængeligt majs i år? Ja, de står godt, og faktisk de står meget ens. Ja. Egentlig, og der er fint koldt ved dem sådan de fleste steder, så det er jo det positive i det. Ja. Så må vi jo bare kæmpe med at få den kørt hjem. Majsen, det må vi så tage hen ad vejen, ja. I gang med at få snittet majs i dag her? Ja. Og hvordan er det, I starter op med to snitter? Ja, vi er kommet i gang med to snitter, ja. For at se, om vi kunne blive færdige her hen over weekenden. Ah, det bliver jo nok mandag også, men... Hvor meget majs skal I have taget? Ja, vi mangler 225 hektar. Så det bliver jo nok lidt udfordrende med det vejr her, men det er nok ikke større en udfordring, at vi kan klare det. Og hvordan er det Fuglsang? Hvad er det for en bedrift? Det er IS. Mellem mig og Henrik, og vi har 1000 køer fordelt på tre ejendomme. Både jersekøer, 800 jersekøer og 200 holstein. Og hvordan er det, plejer I at have besøg af to snitter, når I får snittet majs, eller hvordan? Ja, det er helst i starten, og så en til sidst, når stangen er ved at være fuld. Ja, fordi... men det er jo sådan lidt med at få til at passe også. Så... For hvad har I den her silo bagved her? Skal I have 200 hektar til at ligge den, eller hvordan? Ja, det er planen. Den er 31 bred, så, og så ja. Godt en 80 meter lang. Og det er derfor, I kører to snitter for at få lukket den til så hurtigt som muligt? Ja. Ja. Nu har du besøgt de to nyeste kronesnitter fra Beistrup, og det er vel ikke helt et tilfælde, er det det? Nej, det vil jeg vil gerne have, at vi bruger installeringsmiddel her i majsen, for at vi ikke har så stor fordampning, når vi har en lidt stor overflade. Og samtidig så er vi også... Sidste år startede op med udbytteregistrering for at have lidt mere styr på de data, vi også har i marken. Vi har jo haft data i mere end 100 år i stallen, men ikke rigtig koncentreret så voldsomt meget om marken anden slag på tasken. Og for at vi ligesom kan have lidt bedre styr på vores grovfoder og grovfodermængder og udbytter og optimere dem,
både i forhold til bæredygtighed og de bæredygtighedsmodeller, vi arbejder med inden for Arla, men også ja, at vise over for det øvrige samfund, at vi har helt styr på vores forbrug og vores spild, så er vi begyndt at udbytte og registrere os, også når vi snitter. Er det kun udbytte og registrering med tons, du registrerer, eller hvordan? Er det flere data, I tager med fra marken? Ja, lige nu tager vi jo kun tons og tørstof med. Første omgang. Hvad håber du på i fremtiden, du kan bruge de her data til? Jeg håber på, at når vi har en par års data, så vi ligesom kan prioritere vores marker lidt med, hvad fungerer på den ene mark og på den anden mark, og hvilke sorter kan vi arbejde med, der fungerer her i Himmerland på vores lokaliteter. Så det er helt konkret på hver markniveau, der vil du ned og se, hvad sort er det, der fungerer bedst på hvilke marker? Ja, ja. Altså det håber jeg, men jeg er godt klar over, at vi skal have en i hvert fald 3 års data, tænker jeg, før vi kan få noget valid eller mere. Men vi er nødt til at starte et sted. Og hvordan går det så med indtil videre med det her dataindsamling? Altså, i teorien er det jo en god idé, men fungerer det også i praksis? Jamen altså, vi kan i hvert fald se, at det passede nogenlunde med de tons, der så var tilbage. At vi er færdige med stakken nu, og nu er vi i gang med at snitte igen. Så derfor har de tons, vi målte op sidste år, har jo passet med den, det udbytte, der er. Og vi kan også se, at det svinger fra mark til mark, og det er noget med bonitet at gøre, og det er selvfølgelig også noget med vejr og vind at gøre. Og hvordan generelt, hvis vi kigger på majs og 2023, hvordan ser det ud her på bedriften? Jamen, altså, der er nogen, der har set... der er nogen majsår, der er knækket lidt, og der er nogen, der har set lidt slunken ud, fordi at... der var ramt af den storm, der var i slutningen af august, eller i starten af august, var det jo sådan set. Men altså, hvis vi ser på tons, der er kørt ud per hektar, så er udbyttet sådan set overmiddel, vil sige, indtil videre. Nu bliver udfordringen jo at få det bjerget hjem, efter de 40 mm, der er kommet med i den sidste uge. Men det løser vi også. Du er nogenlunde fortrygtningsfuld. Ja, det har før været udfordrende, men når vi kom i mål, så fik vi næsten det hele med. Hvad har du gjort at forberede sig til i dag? Og vi skal selvfølgelig altid sørge for, at vejen de er nogenlunde jævn, og der er grus i. Det er selvfølgelig lidt mere udfordrende, når det regner, men det er jo nogle af de steder, vi gerne vil starte med at få vejen jævne godt og så videre. Når I nu skal snitte 200 hektar majs, Anders, så kræver det jo en del kapacitet. Er det en af grundene til, at I bruger så stor en maskinstation som Bajstrup, eller hvordan? Det er det jo nok, men altså de har jo en god kapacitet, men det er jo tit er det jo lige så meget organisationen bagved, som man har sikkerhed for, at hvis der er nedbrud, at så kan der inden få hjælp fra andre eller hurtigt få det repareret, så vi kan komme videre. Det når vi starter her og gerne vil køre i en 6 dage, ikke også, og gerne vil have den silo fyldt, så skal vi ikke have ret mange stop. Så derfor er det jo både størrelsen, men lige så vigtigt er organisationen bagved. Så det handler ikke om, at der er 8 finsnit. Det kunne lige så vel være maskinsum med 2 finsnit, og bare der er en organisation, der ligesom vil det her. Ja, for hvis man har 8, så skal de også helst ud og køre ved andre. Jo. Helst så har man jo ikke 8. Så det er lige så meget den her organisation bagved og forståelse for, at når vi er i gang, så skal vi helst blive færdige igen også.
Ja. Er det blevet bedre nu? Ja, delvis, delvis. Vejret er blevet bedre. Er det ikke sikkert, at fødder er blevet bedre? Nej, jamen er der nogle steder, det er ganske udmærket, så er der også. Men er der virkelig også nogle steder, hvor det er rigtig, rigtig udfordrende. Er det udfordrende? Ja. Det her, det er sgu fint. Det er fint at køre på, men vi kan også køre den fra steder i dag, hvor det er traktor og spiltraktor og SOS. Ja, så det er ikke altså stadig lige sjovt? Nej, slet ikke, slet ikke. Der er meget forskel i år, det er helt sikkert. Ja. Så vi nyder det tørre stykke, vi kan finde lige nu. Ja, indtil i morgen, så ud som om der skal komme vand igen i morgen eftermiddag. Ja, lige nøjagtigt. Vi tager lige et godt ryk i aften, så håber vi, at vi får lukket nogle snakker. Så ja. I morgen ser ikke så helt fantastisk ud, så det er ikke sikkert, at vi kommer så langt der. Langt for. Hvordan er det? Plejer du at sidde på en fin snitter i majshøsten, eller? Nej, det gør jeg for hvad, men sidste par tre år har det kun været sådan som reserve, kan man sige her, ikke også? Ja. Vi brænder allermest på der. Ellers ikke, nej. Og det er også reservesnitteren, du kører med? Ja, det må man se. Det er, ja. Hvad er det for en af den her? Det er en DGX-800, vi fik tilbage i 09, tror jeg det var. Ja. Inden skulle have været i Kalifornien, men der opstillede jeg jo bare, så... Nå. Jeg er sikker, I har haft så stor en, eller hvordan? Han havde alligevel alle stedet for. Nej, det var så slet ikke. Det var lidt af tilfældet dengang der. At lige på den, det var en, der stod og var klar, kan man se. Ja. Og der var en tidspunkt. Så... Og den kører I nu? Stillegående storm? Ja, det kan man se. Så er der lidt mere. Kim, er I halvvejs, eller? Jeg tror faktisk, vi er over halvvejs. Over halvvejs? Ja, nok bedre. Vi er også på 70% nu. Ja. Det er helt sikkert. Det går lidt hurtigt i dag her. Ja, der sker noget. Hvis I er alle 8 snit af majs, har I det? Nej, vi har to tilbage i græs. Okay, så 6 i majs? 6 i majs hele tiden, ja. Men det bruger I mest i majs, den snit her, eller hvordan? Som reserve? Ja, den står en pick-up selvfølgelig, altså hele året fra første lat til majsen her. Ja. Men altså, i græs, det er næsten kun, hvis det bliver banket sammen til det hele skal foregå på 2,5 dage, det gør jeg nogle gange. Så kan jeg ikke, så lige om du har 2 snitter eller har 10, det er næsten lige håbløst. Ja, det er præcis. Så kører det helt selvfølgelig. Og ellers, hvis der er noget nedbrud eller noget ting, eller der sker noget ting, så har vi mulighed for at reagere hurtigt. Det får hvor meget plejer du at sidde ude på maskinerne? Ikke ret meget længere. Kører lidt gødning og presser en lille smule halm i høsten der. Ja. Og så det her, det er kun lige for at tage toppen, ja. Ja. Så er det vist det. Så er det godt vejr, som vi har haft i år her i efteråret, så man kunne nyde det, kan man sige. Det var trækken og... Ja, det er det. Svært med kæder og... Ja, lige præcis. Så... Ej, det er også lidt ekstremt i år. Ja. Det skulle også være før, men man glemmer bare hurtigt. Bare. Ja, det er det. Man kan ikke huske, at det var forår tilbage. Nej, det er det. Men det har jeg været før, og det bliver nok også igen.
Majsæsonen 2023, det er nu et overstået kapitel. Og som I kan se her bag mig, så er frakørselsvognene blevet spændt fra. I det hele taget, så er der ved at være ro på maskinstationen. Vi befinder os lige nu, har vi den 21. december. Og i går, ja, der blev der sagt god jul og godt nytår til medarbejdere. Der blev der holdt juleafslutning. Der er stadig dog gang i aktiviteterne. Så sent som i dag er der gang i både lastbiler og der er en traktorudflytning og halm. Og der er stadig lidt gang i aktiviteterne, men ellers er maskinstationen mere eller mindre lukket ned. Værkstedet er også gået på juleferie. Så det betyder også, at det blev på tide at afslutte den film her, hvor vi har fulgt Beistrup maskinstationen igennem sæson 2023. Og nu er vi gået ind på kontoret. Der sidder Per og Kim og ved at lave nogle af de sidste opgaver for i år. Og så vil vi lige tage en snak om, hvordan sæson 2023 den er gået. Og vi skal snakke om Beistrups historie. Fordi Per, han har nemlig været i arkiverne og fundet nogle af de gamle billeder fra Beistrups begyndelse og op til i dag. Det bliver virkelig legendarisk at kigge tilbage på. Lad os prøve at gå ind og finde Per og Kim. Sådan der. Jamen Kim, hvis nu lige vi starter med sæson 2023, hvordan er det sådan over, der er gået her på Beistrup maskinstation? Jamen, hvordan er det gået? Jeg synes, det er gået. Det er et specielt år, altså, men det har vi også snakket om før selvfølgelig. Altså, starte godt og komme over i tørk, og så synes jeg egentlig, resten af året er gået sådan lidt op og ned med vejr og drille en hel del. At sige det historisk, det er sådan lidt store ord, men det virker umiddelbart lidt som et mindeværdigt år på en eller anden mærkelig måde. Ja. Så jeg ser frem til nytårsaften, og så starter vi lige forfra. Så en ny sæson. Ja, et eller andet sted. Det tror jeg, det er fint for alle. Vil du fortælle lidt om, hvad planer I har for Beistrup Maskinstationen i 2024? Hvad der sker af nye tiltag? Måske er der nye maskiner på vej, eller måske er der nogle nye arbejdsområder? Eller? Jamen, jeg tænker sådan set, at vi kører videre lidt samme spor og fokuserer på det, vi har gjort i flere år, altså kvægbrug og svinbrug, blandt andet selvfølgelig, som fortrinsvis. Og noget af det, vi nok vil fokusere lidt hårdere på, det placering gylle til majs, for eksempel, og dermed også vil være i stand til at så for eksempel raps med gyldeplacering henover. Så den medfælde, I købte, er det en, der både kan placere gylle til majs og så raps henover på? Ja, det er så. Lige nøjagtigt, ja. Og det er noget, som mange forventer, at der er en vækst i, og det tror jeg også, der er på et eller andet niveau. Lidt svært at se lige nu her, hvor meget jeg var lidt, men altså nu starter jeg op på for alvor. Vi har gjort lidt i en par år, men sat sig hårdere på det 24, end vi gjorde tidligere. Og er det for farten, du bruger til at trække den? Det vil tiden mest. Det kommer an på, om det er pløj i ord, eller det er i det direkte. Det er lidt forskelligt, tror jeg, hvad vi ender op med at gøre. Jamen, altså, vi har i flere år tilbudt gyldeudbringning med agrometers slæbeslange løsning, kan man sige. Altså, det er typisk på det er typisk for at komme første gang, kan man sige. Altså 1. februar, det er jo selvfølgelig ønskescenarie, hvis det kan lade sig gøre, der kan gyldeudbringningen bare ikke ret tit komme afsted. Men det kan jeg gå mere end langt de fleste år. Og om så det er på en græsmark, der er på nogle lavereliggende arealer, eller det er på en vintersædsmark, har vi også gjort i flere gange med succes, vil jeg sige. Og det fungerer egentlig godt, og det vil vi selvfølgelig fortsætte med. Og der hvor vi så næste efter kan træde til, kan man sige, det er fra farten, den kan så komme ud lige efter agrometeren. Altså agrometeren er helt sikkert det første, der kommer afsted. Og den der ubetinget eller mindst skader i marken, det er der ingen tvivl om. Derefter kommer farten, og så kommer gyldeormen bagefter igen der. Så vi har sådan lidt en stige, kan man sige, vi kan træde på der med forskellige måder af gyldeudbringning. Og hvad er det for farten, den har haft i et par år, er det sådan der? Jo, den har haft i et par år, den her. Vi har også forfart tidligere, tror jeg, for 10 år siden, havde vi et par stykker også dengang der. Så som med markedet, det ikke forsvandt, men man ændrede sig kraftigt, kan man sige, til gyld, helt over til gyldeormen. Og nu som at tendensen er vendt lidt smule tilbage igen. Men det er jo meget, hvad man siger, til mange spørgsmål, hvad man er til. Altså tingene kan godt tage lidt længere tid med agrometeren og længere tid med farten, end det gør med en gyldeorm. Men så får du så sådan en tredje bælge mark, kan man sige. Og det er lige, hvad folk de er, hvad de er til, kan man sige. Hvad bruger I? Er det primært græsmark, stedet for det, I bruger farten til? Eller? Ja, det er primært det, der var vores fokus. Det var at få nogle af de arealer på græsmarkerne bragt ud mere skånsomt der med den. Og det er også lykkedes, vil jeg sige. Er det noget, der vækst, det der med selvkørende gyldeenheder ved Beistrup, eller er det sådan, er det hårdt bygget op, den I har der, eller hvordan? Jeg synes, det passer okay, og det er ikke noget som sådan, at vi banker på for at ville gøre, eller skal gøre. Jeg har den holdning, hvis folk har tit en holdning til, hvordan de tingene gør, og hvis de gerne vil have en gyldevogn, det gør sådan nogle prisen gør, jamen, så får de det. Og vil de gerne have en fart, jamen, så finder vi ud af det.
og vil I gerne have, hvad skal man sige, guldløsningen, så er det måske agromerende, kan man sige, med slæbsen guldlæggerne. Det er ultimative, kan man sige. Ingen vejtransport og gylden med pumpe ud, og jamen, der er mange fordele, men der er også, det tager også længere tid. Altså, der er mere arbejde med det, simpelthen. Er det ikke første år i år, jeg har købt den her græsgræbe i græs? Altså, er det ikke noget nyt, I begyndte? Nu købte jeg nogle stykker, gjorde ikke det? Jo, vi fik to. Er det ikke sådan en ny 2023 ting, eller hvordan? Jo, det er det. Det er jo græsgræbe, når vi tager tilløb til. Eller tilløb til, det ved jeg ikke, vi gør. Altså, i flere år, men det er også, jeg tror, at det er meget egensbestemt, om jeg for det første, om folk kører med gummigede eller traktor i stak. Og her arbejder jeg simpelthen til gummigede i de sidste mange år. Og så har man det godt, det man ligesom har brugt skovlen, og det er dem, der har kørt, de bliver vant til at bruge skovlen, og vil helst, i hvert fald helst ikke bruge andet, kan man sige. Og de har en tendens til at klappe stakken og lave en flad og skrabe det sidste med skovlen, og der er skovlen passer godt hele vejen rundt der. Men i år har vi så prøvet at få to græsgreb, to forskellige for at være helt ærlig, også for at se, hvilken model der passer os bedst, hvis jeg skal være helt ærlig, inden vi ligesom gik mere ind over den del af der. Og det har fungeret godt, de to, der har kørt, men de er glade ved at køre med dem. Der er ikke været noget. Det er en anden måde at køre på. Men jeg tror også, at det er måske en lidt mere rolig måde at køre på. De får lidt mere bragt op, kan man sige, ved det samme arbejde. Og så har måske lidt bedre tid til at træde stakken, kan man sige, efterfølgende. Men det er som alt muligt andet, så er det en vanesag. Og ham, der har kørt med skovl, jamen, han vil rigtig gerne forstå, at man kører med skovl. Og som med så meget skal man ikke, i hvert fald synes jeg ikke, forcere noget og presse noget ned i hovedet på nogen, der ikke er parat til det eller ikke vil det. Hvordan gør I det? Skal I have flere af de der greb næste år, eller? Nej. Jamen altså, vi kunne sådan set godt bruge en enkelt eller to mere, tænker jeg. Det tror jeg, vi kunne. Det her med Bejstrup Maskinstations størrelse, hvad styrker giver det jer sådan i det daglige? Jamen altså, uden man skal sidde og fremhæve sig selv og rose sig selv, så håber jeg, og tror jeg, at størrelsen gør, at kunderne synes, de har en vis betryggelse i, at vi får udført vores arbejde. Og om det er en mandag eller en lørdag, eller de har 100 hektar, eller de har 300 hektar, så mener jeg, at vi altid har haft kapaciteten til at løse. Og får vi ikke løst på en ene måde, så gør vi på en anden måde. Jeg tænker, at det folk også forhåbentlig kan se. Og vi snakker om lidt det her før med, at det ikke for at sige, at det er nogen spiral, men det her med, man vender også kunder sig til, at det går stærkere og stærkere i forhold til 5-10 år siden. Det er godt sket bare, når man bliver ældre, at det føles sådan, men jeg synes i hvert fald, at tingene med tiden er kommet til at gå hurtigere og hurtigere, og folks, hvad skal man sige, reaktionstid bliver også hurtigere og hurtigere. Og det er jo ingen tvivl om, at mange brug er jo vokset med tiden, fra 100 køer også til 400 køer, og man har altid været vant til at installere på en dag, og det skal man selvfølgelig et eller andet sted stadigvæk gøre. Og på den måde stille det større og større krav til maskinsugen, kan man sige. Og det er vi også godt klar over, og det er vi også parat til. Men man kan godt mærke, at det er den vej, ting de går hurtigere. Og det gør det stadig? Altså, det er stadig en tendens? Det synes jeg, at nu ved jeg også, at det er også forstærket af sådan år som i år, hvor man siger, at man i måske slæningssæsonen kører 3 dage, og så holder man stille 2 dage, fordi det regner. Så får du lige et vindue på 3 dage igen, og det er faktisk næsten det værste, der kan ske. Det er, at man får de der små, korte vinduer, hvor man skal have så mange som muligt passe ind, kan man sige. Og det stiller større og større krav til alle. Så det er også klart over, at det også forstærker den effekt, der. Nu har du fundet det gamle billedarkiv frem, jo. Ja. Hvor vi kan dykke lidt ned i mindernes boulevard. Ja. Og hvordan er det, hvornår startede du Bejstrup Maskinstation? Jamen, jeg startede sådan set med at gå sammen med min onkel, som havde et landbrug og var begyndt sådan en lille smule at køre maskinstation. Og da jeg så blev myndig i sin tid i 72, ja, der var jeg faktisk ikke myndig, men så jeg måtte lige have min far til at skrive for mig de første par år. Der startede vi et samarbejde op om at køre maskinstation. Og det var så noget, der udviklede sig meget stille og roligt fra en enkelt traktor, og blev det hele sådan set bygget op. Så I startede bare med én traktor, dig og de unge? Bare med en enkelt traktor, ja. Og hvad lavede I med den? Da vi slog græs for egens landmænd. Altså græs, det var primært hø dengang. Der blev jo ikke installeret i den stil, som man gør i dag. Så det var primært hø, der blev lavet i 2-3-4 slet dengang også.
Og det var ikke hø, som vi kender i dag. Det var jo noget, der som regel var en meter 20-30 høj, inden vi slog det, godt i frø. Så det var noget helt andet græs og noget helt andet afgrøder end dem, vi kender i dag. Og så, så kørte vi ud og pressede lidt. Pressede hø selvfølgelig også, og vendte hø og det der. Det var sådan set det, det startede op med. Så tror jeg, året eller to efter, der fik vi en lille roroptager, liftmodel, som man så startede med at købe med, så kørte landmanden selv frem med hans aflæsservogn. Og derfra har det sådan set udviklet sig stille og roligt igennem året. Hvad traktor startede med at køre med dengang? Vi startede med en Volvo 400. Og så, ja, den næste vi fik, jeg tror, det var så da de kom til at hedde Volvo 430. Og det var i det hele taget Volvo, vi kørte med de første åringer, mange åringer. Så dengang vi fik de første Volvo 650'ere der var det en voldsom traktorværk på det tidspunkt. Og så senere fik vi så en sprøjtmand ind, som så hjalp med at køre rundt og sprøjte. Det var så også en af de artikler, der kom til der. Så langsomt så udviklede sig, så fik vi en lille majetærsker. De første majetærsker, vi fik, det var Dronningborg majetærsker. Og på et tidspunkt, der var vi oppe og køre med, jeg tror det var 5 Dronningborg, 1200 majtaskere. Og ja. Så på et tidspunkt på vejen, der fik man udviklet nogle allergier og noget, så jeg kunne simpelthen ikke være i det stykke. Så der fik vi det første førhus på majtaskere. Det var et helt uset fænomen på det her tidspunkt. Ja. Og det var en lige dampmaskine, der sidde inde, for det var inden vi fik aircondition og alt det der. Så det var noget helt, helt andet, end det, man kører rundt med i dag. Det, der egentlig rigtig sådan sat skub i maskinstationen, det var nok, at vi kom til at køre ammoniak for en lokal foderstof. Og det tror jeg, det var egentlig nok det, der ligesom gav springet til, at man ikke bare skulle have én traktor, og man ikke bare skulle have nogle få arbejdsområder, hvor det sådan ligesom gik fra at være en lidt udbygget landmandsvirksomhed til at blive det, vi kalder at forstå ved en maskinstation også på daværende tidspunkt. Og det startede nok med, at vi startede bare med en enkelt nedfælder. Og allerede et par år efter, der havde vi sådan set 3 og 4 nedfældere. Det gik stærkt. Det var på det tidspunkt, hvor man kunne tjene så mange penge med at nedfælde ammoniak, at man kunne tjene en traktor ind på en sæson. Det er da desværre ikke rigtig noget, der nogle arbejdsområder, der kan klare i dag. Det var noget bedre, og det var et rigtig godt arbejdsområde. Det satte skub i tingene, det kan man ikke sige andet. Ja. Fordi derefter, der begyndte vi sådan set stille og roligt med udkørsel af staldgødning og pløjning. Og det medførte jo også, at så måtte vi efterhånden til at have noget husværk og sådan noget til at bygge op. Og derigennem de næste åringer fra, jeg tror fra 74 og så frem til 82, der byggede vi en 2 haller faktisk, som efterhånden skulle begynde at rumme den maskinpark, som vi fik slæbt sammen. Ja, det er sådan en rigtig nostalgialbum, det her. Ja, det er rigtigt, der er et billede her. Det var nok den første klasmajetærske, vi havde. Og der er egentlig et sjovt billede af Leo, som I nok har mødt i nogle af de andre film, som har været her i 46 år efterhånden, og han har sådan set høstet i alle de år, han har været her. Og der er et sjovt billede af, hvor han står på en klasmajetærsker og så kigger på Kim, som min søn, som jo er med i firmaet i dag, men hvor vi har ham som helt lille. Så det er egentlig meget skægt, at de begge to er her i dag stadigvæk, så vi må sige, at de har holdt godt ud begge to. I udviklingen i maskinstationen er jo foregået både ved almindelige opkøb, men også med opkøb af andre maskinstationer. Og vi har jo igennem tiden købt en 6-7 større og mindre maskinstationer op sådan gennem tiden. Mest mindre egentlig, men 6-7 stykker har vi købt op efterhånden. Og den første, vi købte op der, det var faktisk en lidt mindre, men jeg tror kun, han havde 2 eller 3 traktorer, så vidt jeg husker.
Så det var de første ursusser, vi fik ind, og dem havde vi ikke ret lang tid. Det passede ligesom ikke rigtig ind i vores system. Men det var da også med til ligesom at sætte skub i tingene, at vi fik de der opkøb startet op, og egentlig på den måde måske komme lidt mere rundt i et lidt større område. Ja, det er nok cirka 10 år siden, vi sidst købte op. Og det gælder sådan set både inden for maskinstationer og for vognmandsforretninger. Der har vi egentlig købt en del op gennem tiden. Og det har selvfølgelig været med til at udvide områder og arbejdsområderne hurtigere end ved almindelig vækst, kan man sige. Var det et mål fra start af, at det skulle... Det har faktisk aldrig været et mål i sig selv, at det skulle være så stort, som det egentlig er blevet. Men ja, det ene arbejdsområde har jo taget det andet, og det er sådan ligesom om, at vi på et tidspunkt kom dertil, hvor man sagde, at hvis vi ligesom gerne vil stå som at være landmandens supermarked, så skal vi også kunne have det på hylderen, som de egentlig efterspørger. Og det har jo nok egentlig gjort, at vi har været nødt til ligesom at udvide gang på gang for ligesom at kunne opfylde de krav, som følger med landbrug, altså følger med dagligdagen i landbrug og med den voldsomme udvikling, der har været i landbrug. Jeg kan ikke lade være med at sidde og tænke på, når man i dag her slår sig med strategiplaner, ESG-rapporter, whistleblower-ordninger og hvad der ellers bliver pålagt. Og så når man tænker tilbage på, da vi startede, hvor lille en administration og hvor lidt der egentlig skulle til for at starte en virksomhed, der må man sige, at dem, der starter op i dag, de har godt nok noget mere bøvl og noget mere kontorarbejde ved at skulle slå sig selv i gang. Så det er ikke kun banken, man skal slås med, det er også alle andre. Hvordan er det her med at være landmand supermarked? Var det sådan en idé? Altså, var det noget målret, I er gået efter hele tiden? Eller? Det er nok noget af det, vi kan sige i hvert fald de sidste 25 år, 30 år. Der har det ligesom været det, der har skubbet på udviklingen i forretningen, for ligesom at kunne opfylde det der og egentlig på den måde trække kunderne ind i butikken og egentlig gøre sådan, at det var nemt for dem, når man siger, i en travl hverdag for en landmand, ikke kunne lige spekulere på at ringe 10 forskellige steder hen for at få tingene, så kunne man nøjes med at ringe et sted hen, og så egentlig få en stor del af sine problemer, dagligdags problemer løst. Ja, fordi det jeg tænker på, når du siger supermarked, hvad du ligger det er jo altså alt lige fra service til biler og traktorer. Det er alt lige fra service til biler, på traktorer, maskiner, foder, vi sælger foder, grovfoder, halm og altså egentlig de ting, som landmand i dagligdagen står og skal bruge, dem skulle vi gerne have på hylden. Og det gælder også plastik og bindegarn og hvad man ellers sådan vil stå og mangle i et almindeligt landbrug til hverdag. Det skulle vi gerne kunne servicere med. Og det er også derfor, vi har vores landmandsbutik, som vi kalder den, hvor de har langt de fleste af de der dagligdags problemer og de der remedier, som landmand bruger i stallen til daglig også, de skulle også gerne være i den butik. Så det er noget af det, vi tror på, at der er med til at forhåbentlig at knytte kunderne lidt til os og også til dem, sådan at vi kan få et godt samarbejde ud af det. Og hvordan er det, den der vognmandsafdeling er jo egentlig vokset voldsomt heroppe? Jamen, det har sådan set lagt i mit blod helt fra barns ben af, og det lyder måske lidt mærkeligt, fordi jeg er faktisk ikke ude af landmands familie. Min far var værkfører, driftsleder på noget, der hed, til at begynde med hed det Skov Andersen, efterfølgende kom det hed Højbjerg Maskinfabrik. Og da vi ligesom skulle eskortere ligesom hjemmefra og finde ud af, hvad jeg ville, nu fortalte jeg godt nok helt fra starten af, at han skrev for mig i de første par år, og det gjorde han også, fordi der skulle et navn til, der var i orden, eller gammel nok, havde han her sagt. Og der kunne jeg jo ikke rigtig opfylde mål, og der kan jeg huske, at han sagde til mig, at jeg vil støtte dig i alt det, jeg kan, bare ikke det har noget med landbrug og vognmandsforretning at gøre. Og derfor er det jo sådan set lidt grinagtigt, at jeg nok ender med at have med begge dele at gøre, og så alligevel får han støtte, så han er nok alligevel tro på, at det kunne lykkes jo. Og den første bil, vi fik, lastbil, vi købte, det var faktisk en, han hjalp med at finde, som der jo blev en kasserer og alle andre vognmænd. Men han syntes jo, så det var for tidligt, at han skulle dø.
Og derfor fik vi den i fælles hjælp lavet op, så vi også kunne have lidt fornøjelse af den i nogle år. Og det var nok det, der ligesom gav endnu mere blod på tanden for at udvide vognmandsforretningen. Og den er så også blevet udvidet kraftigt gennem de sidste år, eller gennem årene. Jeg tror, at den første fik vi nok der omkring 83. Og så har vi hver de tiltag, vi også lavede i maskinstationen, haft nogle opkøb af nogle forretninger, som har passet ind i det, vi har lavet. Det hænger jo så sammen med, at vi på et tidspunkt gjorde rigtig meget i at fange kyllinger for Rose Poultry, Skovskov Fjerkræslagteri, som det hed på daværende tidspunkt. Og der havde vi jo behov for rigtig mange biler på det tidspunkt. Så der, på det tidspunkt udvidede vi jo, jeg tror vi var oppe her med 25 biler en overgang. Så der tog tingen fart. Og allerede året efter, tror jeg, der kom vi til at køre affaldskyllinger til Sverige. Og det gjorde, at vi ydermere måtte øge bestanden af biler der. De lige stationer tabte vi så, da der var gået, jeg tror kun vi havde det i 6-7 år. 8 år måske, så tabte vi en station, og det gjorde så, at vi skilte os af med alle de biler, der egentlig hørte til den gren af det. Så i dag ligger vi på de der cirka 15 biler, plus dem, vi har i maskinstationen. Så det er, og der, men til gengæld så har vi så mange eksterne vognmænd til at køre for os i dag, og det synes vi selv, vi har et godt match med det, vi har kørende der. Der kan man så sige, at noget af det, der er sådan rigtig sat skub i butikken her, rent maskinstationsmæssigt i hvert fald, det var jo nok, da vi overtog alt grøntkørsel for pillefabrikken, som hedder Dangrønt, på et tidspunkt var ejet af DLG, hvor man sådan ligesom fra DLG's side havde bestemt, at man ville udfase hele maskindelen, og så skulle det der være en ekstern, der skulle slå græs og stå for hele græssektionen og samtidig stå for hjemtransporten af græs. Og det gjorde så igen, at vi lige pludselig måtte til at udvide med nogle flere biler, men så bestemt også, at på maskinstationstiden, at vi kom til at udvide, i og med at vi opkøbte alt det grej, som man havde der på det tidspunkt, og det var jo mange. Jeg tror, der var en 3-4 skårelæggersæt, og der var 4-5 selvkørende Scantiam-snitter af ikke nyere dato. Så det var nogen, der krævede lidt vedligeholdelse og lidt udfordringer. Men dem kørte vi egentlig med i nogle år, inden vi så selv begyndte at bygge snitter op til samme formål. Og der havde vi egentlig meget sjov ud af at lave forskellige konstruktioner på at køre med containerhejs. Det var ikke noget, der sådan set her i Danmark var så stor tradition for at bygge der, men vi synes egentlig, at systemet var godt, så vi udviklede det sammen med New Holland og fik bygget op ned på Timfabrikken blandt andet. Sådan nogle sæt der. Og det gik også vældig godt i nogle år. Men så begyndte man jo at pille voldsomt ved EU-tilskuddet til græs, og det gjorde lige pludselig, at lønnen eller produktionen af græspiller jo lige pludselig ikke var lønsom mere, og derfor gik det jo stille og roligt stå. Ja. Men det gjorde så, at vi fik gang i de selvkørende snitter i maskinstuen også, fordi så skulle vi jo ligesom have noget at bruge alle dem tilbage efter. Så der fik vi jo lige pludselig gang i det igen. Så det gør jeg så i dag, at vi kører med 8 selvkørende snitter i dag. Ja, når nu siger snitter, I kører kronesnitter. Det var faktisk også jeg, der fik den første kronesnitter i sin tid. Ja, den første 650'er snitter, jeg tror, det er 650'er fra Krone der. Det hang nok nogen grund sammen med, at vi kørte på daværende tidspunkt meget i kartofler, og handlede rigtig meget med hyldebær. Og de fik lige pludselig importen af Krone græsgrej. Og det gjorde jo, at vi ligesom blev interesseret i det grønne grej der. De fik også i hvert fald, vi havde et rigtig, rigtig godt samarbejde med Hylleberg, og synes de stod for en fantastisk service. Og det gjorde nok, at da man så kom og ville præsentere det grønne grej for os der, som Krone producerer, at vi egentlig synes, at
det var ikke sikkert, det var helt farligt at springe over i et mærke, der overhovedet ikke var kendt i Danmark. Ellers så vil jeg sige, ellers har vi jo altid prøvet ligesom at køre i det. Det er lidt mere sikre valg der, men de fik os i hvert fald overtalt til at prøve sådan den første af dem, der kom til Danmark der. Og det vil jeg så sige, i dag, det har vi på ingen måde fortrudt. Vi har altid været bakket voldsomt godt op af Krone. Først fra Hylleberg's side, og senere nu her fra Brøns, hvor at vi har føler, at vi har fået en fantastisk opbakning af de maskiner, vi har fået i stallen. Jeg føler sig i gamle dage, der var det jo på et tidspunkt skiftet over for de første fjerter. Kan du huske, hvorfor I gjorde det? Ja, det kan jeg egentlig godt. Vi kørte Volvo, og det hang nok sammen med, at jeg stammer ud af min far, som jeg fortalte om fra starten. De har faktisk også Volvo-forhandling der, hvor han var. Derfor har jeg nok sådan altid været lidt en Volvo-mand, så kørte også Volvo-personbil altid. Jeg synes, Volvo det er stod for godt grej, og det synes jeg for øvrigt også stadigvæk. Det er slet ikke det. Men på et tidspunkt fik vi faktisk besøg af en sælger fra Fiat, som kom ind og gjorde et godt indtryk, og egentlig nok kom med et tilbud, som vi har svært ved at sige nej tak til. Og derfor tror jeg egentlig, og vi fik faktisk, jeg tror, fire første gang. Og det gjorde nok, at vi sådan ligesom egentlig fik øjnene op, for der er også anden Volvo, der kan køre. Det var så også nogenlunde på det samme tidspunkt, hvor Volvo slog sig sammen med Valtra, hvor det sådan ligesom kom. Ja, vi vidste ikke rigtigt, om det var en finsk eller en svensk traktor, vi egentlig kørte med. Og der tror jeg sådan ligesom, ja, så kunne vi også prøve det Fiat'en i stedet for. Det har vi også haft på grund af, haft mange gode erfaringer med. Ja, fordi dengang I fik nogle af de første i Holland, der valgte I jo faktisk nogle af dem om til Krone. Vi har faktisk en af dem nu. Ja, vi har faktisk en enkelt tilbage af dem, vi meldte om der, for vi var rigtig kede af, da Fiat-farven forsvandt, for der kørte vi faktisk rent Fiat på det tidspunkt. Så der var lidt surt, at man lige pludselig skulle have sådan nogle blå dævler til at køre imellem. Og vi malte også de første der, men vi må så indrømme, at der var gået en par år, der opgav, at vi skulle blive ved at male alle dem, vi fik der, fordi det blev, ja, det blev en større og større omkostning, uden at det var jo kun kosmetisk, at det har noget at sige. Så nu er jeg sådan set lige modsat. Nu irriterer den brune farve også i stedet for. Så man kan vende sig til mig. Så kan jeg sådan spørge til Per, hvad tænker du sådan om maskinstationsdrift i fremtiden i Danmark? Altså sådan, hvad udviklingen kigger ind i? Jamen, hvad udviklingen kigger vi ind i? Vi kigger, tror jeg, ind i en udvikling, der på sigt selvfølgelig vil blive påvirket af den voldsomme strukturudvikling, der er i dansk landbrug. Og jeg tror, det er. Jeg skal ikke gøre mig til spormand over, hvor hurtigt det vil gå, men tilsyneladende, som det er gået de sidste, bare inden for de sidste 3-4-5 år, så går det jo voldsomt stærkt med udviklingen mod kæmpe landbrug, i stedet for de her mindre og lidt mere. Ja, lidt mindre landbrug, og der må vi nok sige, at det går nok stærkere, end nogen af os har forestillet os for bare 5 år siden. Men jeg er ikke sikker på, at det gør en maskinstations situation ret meget værre. Fordi stadigvæk vil der være mange, der skal sidde og tage hensyn til, hvad har jeg belæg for at lave den her investering. Og igen med udviklingen, også inden for maskineri, og det hele det går så stærkt, så er det trods alt nemmere for en maskinstation at jage til at afskrive et redskab, end det er for en landmand. Så jeg tror stadigvæk, det vil være en økonomisk fordel for en landmand at tage en maskinstation kontra selv at investere. Jeg ved godt, det kommer selvfølgelig meget an på de enkelte landbrug, og det kommer også meget ind på den indstilling, som den enkelte landmand har. Men den største sikkerhed, den vil have nogle af alle omstændigheder at få ved og bruge en maskinstation, der har kapaciteten til at klare det, som de krav, han stiller. Og det tror jeg, det er så også igen det, man kan sige, jamen, er der plads til en lille maskinstation, eller bliver der plads til kun de store maskinstationer? Og det jeg siger ikke, der ikke bliver plads til de små, for det skal der være, og det vil der forhåbentlig også altid være, men jeg tror stadigvæk, det vil blive et krav, at
hvis man virkelig skal stille noget sikkerhed bag ved de kæmpe landbrug, som vi er ude at give og arbejde for, så skal der altså være en vis sikkerhed bagved, for at man kan yde den service, som skal til for at servicere den kommende danske landmand. Og så kan jeg vist ikke trække den ret meget længere. Det er blevet på tide at tage afsked med Beistrup Maskinstation for denne gang. Tak for sæson 2023. Jeg håber, at du har nydt det lige så meget som mig. Det her med at være med på sidelinjen hos en af de absolut største maskinstationer i Danmark i løbet af sæsonen. Og i beskrivelsen herunder, ja, der har jeg lagt et link til de øvrige 4 afsnit her fra Beistrup Maskinstation. Tak fordi I så med.